Du, Dennis, Ja, du bliver snart 40. det kan du også. Skulle vi holde en fest? Mhm. Ja, Jeg har allerede planlagt en. Til sommer. 15. juni. hvorhen? Marielyst. Jeg har lejet et sommerhus. Og jeg havde tænkt mig, at vi skulle invitere alle dem, vi kender. Til klokken 18. Og hvis de har lyst og har svært ved at komme hjem, så har jeg faktisk arrangeret det sådan, at de kan sove der. De ældste havde jeg forestillet mig skulle sove inde, og de yngste i telt ude i haven. Mhm. Jeg ved godt, jeg skulle have måske sagt noget til dig. Men synes du ikke, det er en god idé? Du skal stå for fadølen, Dennis. Mhm. Og ved du så ved du godt, jeg bliver 40 om søndagen, ikke? Og der tænker jeg, at jeg vil lave morgenkaffe, hvis der var nogen, der gad at blive. Så står jeg for morgenbrød. Okay.